Roselil. Vågn op. Blomsterbi, hvad skal du egentlig lave i dag? Jeg skal gøre tusind ting. Kan du se at lege? Nu får der aldrig nogen at lege med. Nej! Det er bare så ensomt her i rosenbusken. Fra producenten af Cirkel Lene og Cykelmyggen. Jeg er Silke Sommerfugl, og jeg er ikke bange for noget som helst. Nej, ikke så højt! Kan vi ikke lave noget, der er tættere på min rosenbusk? Hvad? Jeg vil lege hele sommerlandet. Hjælp! Stentrollen tager os! Monster! Sommerlandet befinder sig i en stor fare. Jeg er ikke bange for den dumme stentrold. Så skal jeg altså på eventyr. Silke! Glæd dig til vinterferien. Hun er blevet taget af stentrollen. Vi må redde hende. Jeg får ondt i maven. Tag med på en eventyrlig rejse. Der er intet galt i at være bange. Ja, så kan sende en lille blomsterfe som dig klare meget mere, end du tror. Roselil og Stentrollen. Kun i biografen.